Hvad så guys, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Hvis du er ny og lige har kigget forbi min kanal, så må du meget, meget, meget gerne abonnere. Og til alle jer andre skønne mennesker, I love you. Så Slik er tilbage igen, hvis I selvfølgelig gerne vil have det. Jeg vil i hvert fald gerne lige sige én ting, inden jeg starter den her video. Hvis I gerne vil have jeres smager på en eller anden taste-testing, den serie jeg har kørt, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad, hvis I likede den her video, for hvis I gør det, og jeg kan se, at der er mange af jer, der gerne vil det, så fortsætter den her serie selvfølgelig. Og jeg var i Rema 1000 i dag, ja, Rema 1000, og jeg kørte forbi, og i går, der spurgte jeg faktisk, ja, det er så tirsdag, nej, det er mandag i dag, i går var det søndag, jeg ved ikke lige, hvilken dag den her video kommer op, men jeg spurgte jeg simpelthen, hvor skulle jeg smage fra, om jeg skal smage fra de der veganer, vagina, whatever, mad. Men jeg var forbi Rema 1000 today, og så så jeg i deres køleskab, at det hed vagina is. Og jeg tog tre af de her bøtter, som vi skal smage på. Jeg har jordbærsmag. Nej, undskyld. Chokoladesmag, tror jeg. Chokolade med white sour. Jeg ved ikke, hvad det er. Og så er der den her også, som er jordbær med white sour, som jeg stadigvæk ved, hvad det er. Og vanilje med white sour. Så fandt jeg også disse vafler. Smooth vanilla with strawberry sauce. Ja, yeah. Altså jeg kender virkelig, virkelig ikke til det her vegana, vegana, whatever mad. Men det er lavet af det her mærke, som hedder Crushy. Crushy, jeg synes, jeg har set det mærke før. Jeg kan bare ikke huske, hvor jeg har set det hen. Men guys, hvis du godt kunne tænke dig at se, at jeg smager på det her vegana, cruelty-free, nej, ikke cruelty-free, vegan, daily-free, lactose-free, bullshit, så keep on watching. Det skal lige sige, at jeg aldrig smagt noget vegansk. Jeg bryder mig faktisk ikke om veganer. Altså ikke alle veganer, men sådan veganere. Altså, I ved godt, jeg har haft issues med en veganer, og de veganer, jeg har mødt i mit liv, synes jeg bare har været sure, irriteret, tror de bestemmer alt, tror de ved alt. Jeg bryder mig faktisk ikke om den miljø, men hvis du er veganer derude og føler dig stødt lige nu, så bare rolig baby, det jeg sagde ikke alle vel. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve det her bullshit. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang, og skal vi starte med bøtterne først, guys? Vi starter med bøtterne. Og hvis du aldrig har set min Jeg Tester, altså Jeg Spiser Slik fra serie, så plejer jeg at give 1-5. 1, det er bullshit, og 5, det er virkelig, virkelig godt. Så ved I det, og jeg giver selvfølgelig også point. Og en bøtte her kostede... Hvor meget kostede bullshitten? Den kostede 34,95 øre, så det vil sige, at den koster 35 kroner. Og det kan købes som sagt i Rema 1000. Jeg tror i hvert fald, der er til mange personer her, men lad os åbne. Jeg kan faktisk godt lide bøtten og farven og alt det der, by the way. Den her classic dims her. Den første her er med vanilje. Fuck, det er stramt det her, mand. Mine hænder, de fryser. Jeg lige tager det op fra fryseren af. Jeg kan sige, at jeg bryder mig ikke om bøtten, men så kom den i hvert fald op. Og guys, det er den med vanilje. Jeg har en ske her. Jeg skal prøve at smage. Fuck, det er koldt. Sådan spiser jeg altså is, guys. Jeg ved godt, det er meget mærkeligt. Jeg elsker sådan noget vaniljeis, så lad os lige prøve. Smager er... Jeg kan faktisk godt lide det, guys. Jeg synes faktisk, den her vanilje er ret god. Altså vanilje cream, den er faktisk rigtig, rigtig god. Den er faktisk god, og så er det sådan, den er ikke for meget, den er ikke for mærkelig, den er ikke for vegansk, vegansk, whatever. Men den er faktisk okay. Jeg har sagt, den er bare vegansk, daily free, jeg ved ikke, hvad daily free er, og lactose free, det ved jeg, det er sådan noget med mælk. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, hvis jeg skal være helt ærlig. Den for 4. Tal, og vi behøver ikke at trække, for nu har jeg vist jer, hvad det er. Jeg plejer faktisk at sige, så trækker vi. Lad os åbne jordbæren også. Oh my god. Og seriøst. Lad os håbe, den er nemmere at åbne. Ja, det var den. Fuck bøtten, den er fucking provokerende, mand. Ja, det kan jeg simpelthen ikke arbejde med. Og den ser sådan her ud, den jordbær. I kan se, den er sådan lidt lyserød i det. Der er sådan en chokolade, eller ikke chokolade, men sådan lidt, jeg ved ikke om jeg kan se det, guys, men sådan lidt mere rødende jordbær bullshit i. Også lad os smage.
Okay guys, jeg er faktisk imponeret. Det er faktisk rigtig godt. Jeg er personligt vild med så meget jordbær i is. Men jeg synes faktisk, det smager rigtig, rigtig godt. Og der får faktisk også en 4-tal herfra. Hvad man skal blive veganer? Joke. Okay girl, vi tager den allersidste med de her bøtter, inden vi går til den anden slags. Og den her, den er med chokolade. Chokolade. Og jeg elsker chokolade. Grunden til, at det ikke får en 5'er, det er på grund af bøtten. Åh, det var nemmere at åbne den her. Chokolade ser sådan her ud, guys. Den ser virkelig lækker ud. Og lad os... Bum! Det er chokolade. Okay, den er jeg ikke vild med. Det kan jeg allerede sige til jer, hvis første smag. Den er jeg ikke vild med. Den er alt. Der er ikke noget chokolade. Hvor er chokolade henne? Den er alt for... Du ved, sådan virkelig, virkelig træls chokolade, der ikke er chokolade. Undskyld, jeg smasker lige. Havde noget at gøre. Den er ikke vild med. Den får en 2-tal. Ja, grund til, at jeg giver den 1-tal, er fordi, at de andre de er også gode. Men jeg kan godt lide smagen af det, men no girl, no girl. Den kan godt spises, men ikke. No girl. Den sidste, den var jeg bare overhovedet ikke vild med. Men nu skal vi simpelthen prøve disse her, som er i vafler, vil jeg kalde. Jeg vil sige, de er vafler. Der står det samme bullshit, veganer, daily free, som jeg ikke ved, hvad er. Hvad er daily free? Altså D-A-I-R-Y, og så free. I må godt svare på det, hvad det er i beskrivelsen, hvis jeg selvfølgelig har lyst. Og laktosefri, og her står der faktisk glutenfri, så de andre var ikke glutenfri. Og den her, den hedder Smooth Vanilla with Strawberry Sauce Made with Soy. Men lad os åbne dem. Det har sådan en beskyttelse. Tænk, hey baby. Den ser sådan her ud. Og jeg vil dog sige, den dufter virkelig sådan hjemmelavet. Vaffel, I kender godt, når man er i sommerhus, sommersted, et eller andet, så kommer man altid ud i sådan en vaffelting. Det dufter den af. Og nu håber jeg, kan se det, men den er meget, meget gul i det, sådan, hvor det sådan plejer at være sådan lidt mere træfarvet. Så er der selvfølgelig også en kugle med noget chokolade ovenpå. I ved, jeg elsker kugler og chokolade, så må den ikke, de smager godt. Lad os smage. Ja. Prøv lige igen. Der er jo selvfølgelig soft ice, hvis det hedder det, eller det der soy. Inden chokoladen er virkelig, virkelig, virkelig god, guys. Man kan godt smage, det er kvalitetschokolade. Den er god til at have i munden. Og dejligt at slikke på. Vi går lige herned og smager. Okay, girl. Den her er meget, meget... Den er ikke fan af. Den er... Den dufter godt. Men girl, den er sådan lidt... Den er faktisk... Lidt tør i det, synes jeg. Men det her op i kuglen kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide kuglen. Og det der inde i kuglen, det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Men træet, eller hvad fanden, vaflen her, den er... Jeg skal lige tage nogle par bidder. Jeg elsker altså at gå og snakke med en vafle. I skal ikke komme her og sige, at jeg er beskidt lige nu, for det kunne jeg også godt finde på. Jeg elsker chokoladen, guys. Den får en 5'er. Det bliver jeg nødt til at give den. Jeg elsker kuglen rundt om den. Den er virkelig, virkelig kuglen. Den gør alt godt. Det her hernede, det er jeg faktisk ikke så vild med. Men whatever, der er kuglen. Og kuglen er virkelig, virkelig god. Det der inde i kuglen er endnu mere godt. Det er softy. Det er safty. Og I love it. Anyways, guys, så fik jeg testet det her veganer, vagina, bullshit. Jeg vil sige, to af bøtterne var rigtig gode. Den med jordbærsmag og den med vanilje. Det er go away, eller go for it herfra. Den med chokoladen, den er ikke særlig god. Kuglen her, eller den lange her, den er virkelig, virkelig, virkelig også god. I love it.
Way. Pakken her kostede også 34,95, det vil sige 35 kroner. Det kan købes i Rema 1000, jeg ved ikke om de har andre. Men det var den her for den her video, det var ikke det jeg skulle sige. Det var den her video, guys, og vi gerne have flere ting jeg skal smage fra. Så skriv det i beskrivelsen. I må gerne like hinandens kommentar. Like den her video, hvis I selvfølgelig gerne vil det. Og husk at abonnere min kanal. Selvfølgelig også gå ind og tjek min Snapchat, Instagram og blog. Alt er linket i beskrivelsen. Og jeg vil lige sige, at jeg bruger Snapchat daily vlogger på min Snapchat. Så hvis du ikke har lyst til at gå i glip af noget, så synes jeg, at du skal gå ind og tilføje mig med det samme. Jeg håber selvfølgelig, at I har det godt og passer på hinanden. Og husk at give hinanden kærlighed. Og pas på hinanden, og nyd hinanden, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej guys!